Hvad så, og velkommen til den her video. Som I ved, så er jeg YouTuber, jeg er også livestreamer, og jeg lever også på computer. Men i dag, der vender vi lidt tingene på hovedet. Bimse, hvad så der? Jeg skal prøve at være tømmer for en dag, og du skal prøve at være gamer for en dag. I dag skal Nicky igennem tre udfordringer, som jeg har lavet sammen med Nvidia Asus, som også har sponsoreret dagens video. Nicky skal nemlig senere skifte grafikkort i en computer samt booste sin FPS ved hjælp af Nvidia Reflex. Nvidia Reflex er en gratis feature, som er tilgængelig på alle RTX grafikkort, som giver dig mindre latency i blandt andet spil som CS2. Derudover så er Nicky selvfølgelig ikke den eneste, der skal svede, så han har også forberedt tre udfordringer til mig, hvor jeg blandt andet skal forskalle et hus, og så skal jeg også skyde med en sømpistol. Find ud af, hvordan vi begge klarer os i hver vores udfordringer. Okay, men Jax. Første udfordring, den er simpelthen herinde i gården her. Ja. Vi skal have noget stærm på her. Og okay. Jeg har undladt at lade et lille stykke forskalling herovre være til dig. Og så har jeg faktisk lagt et forskalingsbræt der. Og så er det faktisk lidt dit hint. Så du skal på en måde have det forskalingsbræt forkortet derop og skudt fast. Så finder du selv på resten. Du har 4 mil nede til rådighed. Ja, så er jeg spændt. Hvad vælger han? Hvad vælger han? Jeg skal have noget til at skære det med. Du har allerede lavet fejl. Hvorfor? Det er først, man tager ud af firmavognen om morgenen. Det er altid radio. Sådan, så må du gerne tage de andre sengen. Hammer? Ja, flot. Ja. Der er noget til at skære tage i. Må jeg godt lægge ham på jorden? Ja, det må du gerne. Du skal fatte noget gult her. Det er måske lidt voldsomt. Hammer? Det er ham der, ja. Hvorfor skal jeg have ham? Det er en 3-tommer pistol. Pistol? Ja, sømpistol. På batteri. Jamen, skal jeg ikke bare skrue til at skrue det i? Nej, du skal skyde op. Det er det federe. Står man så på afstand, og så står og plukker, eller hvad? Nej. Jeg skal nok vise dig, hvordan den fungerer. Og så lige et fun fact her. Jeg har faktisk lovet, at du skal faktisk have 4 elementer med. Du skal altid have en skruemaskine med ud. Altid. Du ved aldrig, hvornår du får brug for en skruemaskine. Har med? Ja, tak. Det er lige præcis 1,71. Ja. Ja, du skal være streamer senere. Ja, det er... Nu ser jeg, om der klarer det bedst, hva'? Jeg er allerede godt i gang her. Starter godt uge. Kan man godt bare skære på flat underlag? Nej. Sådan er, så går bare i gang. Skal jeg ikke have noget på? Nej. Ej, oh, det skal du. Det skal du. Jeg må hellere passe på min lærling. Der er en med fart på dem der. Fuck, de er fedtet, mand. Giv en gas. Det er sgu okay. Det er lige et par millimeter ved siden af. Vamos. Jeg skal bare lige lure den jo. Han kan server, kan han? Ja, det er så fedt, du skal stå... du står der fra nu af til den dag, du bliver 80, men du kommer ikke videre uden en svømmestol, ikke? Nej, det er jeg sgu da godt klar. Jeg skal bare lige se, om den passede. De er faktisk gratis i hovedtelefonen her, så kan man ikke høre, hvor meget du larmer. Du er sgu for dum at høre på. Åh, oh, for satan. Nu går der lidt Call of Duty-vibe i dig. Kan han løse den? Jeg skal også hjem og spille serie senere, så det giver mening. Jeg må regne ud af søm, lige skal den her vej. Ui. Men falder de sikkert ud igen? Nå, man låser den sådan der. Kan man godt mærke det? Ja, helvede! Når du trykker ind her, så skyder den. Okay. Så den kan ikke skyde sådan her. Men for helvede, din tosk! Du har også sat sømmen i forkert, for helvede! Hvordan fanden? Hvordan kan jeg sætte dem i forkert? Ja, det ved jeg sgu da heller ikke. Åh, nej. Så den er ikke farlig. Men husk, alle værktøjer skal behandles med respekt. Ja. Jeg tror ikke, du ramte. Nej, men lidt mere til venstre. Sådan der. Og det tog, jeg ved ikke hvor lang tid, men det tog alt for lang tid. Det er fordi, du havde explainer-format på. Explainer-format på? Ja, hvis jeg nu bare har lov til at bare skyde igennem. Men altså, det er jo lige meget, hvor lang tid det tog. For jeg er jo timeløn. Og det er du også. Jamen altså, første opgave her. Hvad vil du sige, vurdering er? Har jeg klaret den efter bogen? Ja. Det er sgu okay. Det er godkendt? Ja. Næste udfordring. Nu skal du prøve kræfter. Åh, ja. Jeg hopper hjem i lejligheden. Ui. Jeg klarede den første tømmerudfordring, det er godt. Nu skal du til din første streamer gaming udfordring. Og her på arbejdspladsen, så har jeg altså nogle andre arbejdsbukser på. Jeg ved ikke, hvor de er blevet af, mens vi hoppede herover. Men... De smule til svinge, tror jeg. Arbejdsbukser. På med dem. Hvad tror du, det indebærer at så være streamer og gamer? Jamen, spise en helvedes masse chips. Ja. Drik en masse fucking energidrik. Ja. Og så bare sidde og summe foran computeren. Ja. Og snakke med chatten. Enig. Men inden man kommer i gang med det. Ja. Så skal man have det rigtige udstyr. Man skal vide, hvad fanden man laver rent teknisk.
og skal man også være sjov. Det sidste bliver selvfølgelig en udfordring. Men jeg har nogle udfordringer til dig, og dem skal vi i gang med. Den første, jeg har til dig. Ja. Videoen er sponsoreret og betalt af Asus og Nvidia. Skud til dem. Kæmpe skud. Så i den anledning, så har jeg selvfølgelig fået en Asus PC. Ja. Til dig. Og jeg har faktisk lyttet lidt hjemmefra, så du skal faktisk ikke bygge den selv. Men her har vi en Asus PC. 33 liters case. Bitte, bitte lille. Kæmpe grafikkort. Lækker stor PSU. Alting spiller. På den her en ting. Ja. For du kan godt se, at det er en hvid computer. Mega fis. Strømforsyning er hvid. Køler er hvid. Motherboard er hvidt. Alt er hvidt. Rammen er hvidt. Men der er lige en ting, der ikke er hvidt. Det er grafikkortet. Så hvad gør man i det tilfælde? Altså for mig er det fuldstændig ligegyldigt. Men jeg kan regne ud, at det er en udfordring, det her. Så Man kunne selvfølgelig bare have valgt at smide et hvidt grafikkort lige fra starten af. Men det er jo ikke sjovt. Nej. Så. Du har simpelthen købt dit hvidt også. Du skal smide et hvidt grafikkort i og bytte ud med det sorte. Jamen det svarer jo til at sige, at du skal lægge dit hus, ikke? Jeg tænker, hvad fanden, hvordan gør jeg det? Åh, altså der skal så ikke bruge søm til det her. Der skal man sige, at det er på skruer. Det der er med det jo, det er jo, at det er jo pisse smart, at man bare kan smide et nyt grafikkort i. Fordi så får du bare noget mere power. Vi skal også lige prøve den i CS2 senere og se, hvor sindssygt den er. Lege med lidt Nvidia settings. Nå, prøv at Jax. Den her udfordring her, jeg kan godt nok sige, så ringe du bare lige stopper mig. Men jeg tænker, altså det jeg generelt ved om computer, det er, at der må bare ikke gå strøm til, når man leger med. Og det er der ikke. Jeg pakker grafikkort ud, så det står klar til dig. Og så tænker jeg... Du må lige finde ud af, hvordan du lige lægger det der ud. Det skal nok lige sige, hvis man så vælger at opgradere til den her størrelse grafikkort her. Så skal man muligvis ud af en ny strømforsyning. Fordi de bruger jævnt meget strøm, og de skal bruge jævnt mange kabler. Så når man laver en computer, husk at gemme jer strømforsyningskabler, fordi køber I en god nok strømforsyning fra starten af, så kan den bruges i mange, mange, mange år. Nu er jeg tømmer, ikke? Som du ved aldrig, hvornår du får brug for en stjerneskruetrækker, ikke? Så tænker jeg, at man tager det sådan her, og så vrikker det lige så stille op, ikke? Jo, men kan det ikke være, at det sidder fast? Muligvis. Den er meget svær at komme til, men der sidder sådan en lille lås på PCI-porten. Ah, jeg ser den. Det er den så der. Så man lige skal klikke ned en gang. Det er den der. Ah, jeg ved, der var det. Og det er vigtigt, når man monterer en ny grafikkort, man lige fjerner den lille en her. Rigtig med det lort. Ja. Og så... Hvad mere, tror du? Skal jeg huske at fjerne... Som tømmer, ved du så godt, hvad der sker, når plastik bliver varmt? Ja, så bliver det koldt, fordi det hele det er smeltet. Ja. Husk at pille alle plastikken af børn. Og voksne. Og damer og herrer. Jeg er lidt sjalu her. Altså, det er jo så lækkert, det her. Det er altså virkelig creme, det der creme. Det er faktisk sindssygt, hvor god og lille en PC, man kan lave. Det er der. Sikker? Ja. Der. Der er noget, der klik. Der er noget, der klik. Pas på, det er fint. Altså, min mor har altid lært mig, når de siger klik, så bare fortsæt. Det er meget godt og meget godt indtil videre, det her. Og sidst, men ikke mindst. På med glasset. Og så er der simpelthen nyt grafikkort i PC'en. Gå ud fra, det virker, men svært er det faktisk ikke. Bum. Skal vi se, om det er lykkens... Det burde jo mig, det er mig, der skal tænke. Du får æren. Du får æren, min ven. Ej, det er fisk. Ej, nej. RGB heaven, det der. Ja, ja, for satan. Altså, man kan jo sige, det er jo faktisk lidt ligesom at tage en tur i byen. Ikke? Jamen, alt det lys der. Ja, ja, så nu kan du bare blive hjemme. Vi har allerede to Asus-skærme slået til faktisk også. Jeg vil så sige noget helt absurd her. Den her, den ved jeg sådan set ikke, om jeg skal inkludere der noget. Og det ser ikke så spændende ud, fordi den sidder i en meget beskidt kasse. Men Asus har også sendt mig en skærm. Den pakker vi ikke ud, fordi jeg har lavet to Asus-skærme. Ja. Så det er der ikke nogen grund til. Men jeg har alligevel lyst til, fordi da vi henter alt det her, der tager Asus fuldstændig røven på os. Fordi kigger vi på siden her, så den her 24-tommer skærm, den har 540 Hz. Altså mine øjne, de kan ikke følge med dig. Den her i midten har 360 Hz. Jamen det er den, jeg prøver at stjæle hver gang, jeg er. Ja, og den er ret bimse foran. Ja. 540 Hz er jo fuldstændig absurd. Altså, det er jo sådan lidt, vi er kommet til det punkt, hvor at skærmene, altså selvom grafikkort... Okay, altså... Den har været tændt, så jo. Det må den jo have været, fordi der er no way, den er helt ny, den der. Nå, jeg har en computer hernede. Jeg får lige sat alle skærmkabler til. Og så har jeg næste udfordring til dig. Men skal vi ikke lige smutte over på tømmerpladsen igen? Jo, lad os gøre det. Jo, jeg hopper lige arbejdsbukserne også. Ja. Ja. Nu skal vi videre til nummer 2. Det er kridtning. Ved du, hvad en kridtsnor er? En kridtsnor? Ja. Det er så, man ikke behøver at strege op på langs, er det ikke sådan? Præcis, og det er for, vi har en retning at følge. Han ved, præcis. Så kan du gøre, hvad du skal nu? Jeg skal kridt. Præcis. Du skal kridt
18,2 cm fra underbeklædningen. Der skal du slå en kridsnor, og så tager jeg nogle fikspunkter bagefter. Og så måler jeg, hvor god du har været til at slå en kridsnor. Okay, vi snakker fagspor simpelthen. Yes. Så tager du en kridsnor der, og så får du en skrue her. Og ja, den ting er der nogen, der er ude, der tænker, hvorfor får han så lang en skrue? Den skal jo være lidt udfordring, ikke? Kom. Du skal måle fra det inderste bræt. Så herfra 18,2 ud her. For den der. Og så går du til på den yderste nedstrømning med. Den er i bunden? Ja. Og så skal du så finde ud af, hvordan at du vil få din kristnor til at hænge fast. Når du så tænker over, at du står med en skrue i hånden. Det er nok for at kunne gøre sådan her. Vamos. Nu skal jeg have, skruemaskinen, skal jeg ikke det? Det skal du. Nej. Jeg har smadret bilen lidt og givet ham verdens ringeste skrue. Så nu får vi at se, hvor godt han klarer i at skrue den i. Så nu har jeg sat med rigtig tømmer. Der sagde ikke nogen, der går to gange, udover hvis det er ned til bageren for at holde pause. Du måler 18,2 ud på din tomstok, og så står du en streg med din blyant. Så får du et punkt, der sætter du skruen op i, og så kan du tænke dig at træse den. Jamen hvad fuck er pointen, hvis jeg skal lave 18,2, hvorfor kan jeg ikke bare måle det så med en tommelstok? Det skal du også gøre, det jeg lige sagt. Hvad skal jeg så bruge den her til? Der skal du, hvordan vil du stå sådan her med kridsmåler? Du skal jo kridt derfra hele vejen dernede jo. Nå, men det... Ah, hvad er for nu? No. Hvordan synes du selv, det går, kammerat? Det er dig, der har været evnesvær. Giv mig en lang skrue. Var det her ikke sponsoreret af Nvidia? Jo, Asus. Jo, Asus, ja. Og det er primært grafikkort, ikke? Ja. Nu skal du tænke på noget, som giver god mening. Det her. Og nu skal I se det som grafikkort. Det er et gammelt grafikkort. Det duer ikke. Det er lort. Så tager man det. Væk med det. Så kommer den nyeste model på markedet. Så sætter man den i. Og så kan du lige prøve igen. Kan du se min pointe? Virker dit lort ikke? Så køb noget nyt. Walk the dog. Og så bare. Hvad så? Er det skævt? Jeg har aldrig set en kristnor, vi trukket så langt ned, mand. Nå. Men normalt så er det bare lige dik. Men er skævt? Det ved jeg ikke. Den havde jo gået galt her. Hvad så? Der er 17-2. Der er fejl. Det bliver bedre, vil jeg sige. Ja, der er en, der rammer faktisk. Nå, det er fordi huset er skævt. Den kan også gå. Det går så helt galt her. Du holder dig 70%, men det kan også variere meget. Det kan være spærrene, der ikke lige er blevet klodset korrekt ud, eller et eller andet. Det kan være nogle ting, ikke? Så det er udført rigtigt? Du rammer, du kritter på 18,2 og kritter på 18,2. Og så kunne vi så lige snakke om, der måske lige skulle være lidt opspænding af kridsnore. Og så ikke lige få bare trampolinpakke. Men ellers så er vi der, tror jeg. Okay. Så det er godkendt. To ud af to. Det synes jeg. Nummer to udfordring til Niki. Når du skal games, når du skal streames osv. Det skal ikke lag. Det gør det i hvert fald ikke med en PC her. Det kan godt ske, at det kører ikke så optimalt. Det skal gerne køre med masser af frames. Ja. Så du skal optimere så vidt muligt, så meget du overhovedet kan, CS til at køre med så mange FPS som overhovedet muligt. Og Nvidia Reflex, det skal på. Fordi det gør spillet, det kører bedre. Inden Niki kan lave de her sendings her, så har Asus bedt mig om at forklare, hvad Nvidia Reflex er. Hvis du ikke ved, hvad Nvidia Reflex er, så er det en feature, som er tilgængelig i udvalgte spil, såsom CS2. Nvidia Reflex går ind og fjerner den forsinkelse, der er, når din computer skal kommunikere med din CPU og så over til dit grafikkort. Ved at fjerne den her forsinkelse her, så skaber det store fordele i spil, såsom CS2 og Fortnite, da du på den måde hurtigere spotter folk på din skærm. Nu er der ikke Nvidia Reflex på. Settingsene de er på fuld skrald. CS behøver du ikke at køre alt for meget god kvalitet i. Jeg er spændt på at se. Jeg tror godt, jeg kan opsummere det her lækkert. Okay, så der var en gennemsnitlig FPS på 253. Men lad mig lige prøve at kugle lidt her. Ja. Prøv at kugle lidt. Men det vigtigste af alt, det er i hvert fald lige... Jamen ja, vi... Skal det være boost? Plus boost, ja. Så er der source på. High dynamic range, performance. Yeah. Jeg har faktisk set, der mangler to, der spiller med de her to. Ja, det gør lige, at det lige bliver lidt blødere at se på. Jamen, jeg tror, vi har et ret godt bud her. Jamen, lad os se, når vi har smidt Nvidia Reflex på, og vi lige har skruet ned for de overflødige settings. Ja, men jeg kører altid alt på lukket. Altid. Altså jeg vil sige, alt på mappet i CS, det er jo ligegyldigt, men spillerne skal være i høj kvalitet. Så shadows og sådan noget der, det synes jeg skal være i god kvalitet. Det er så sådan en rigtig god stresstest, det der, den kommer igennem alt, ikke? Ja, ja. Altså du har jo ikke, altså jeg ved med, hvis jeg hopper ind på Mirage eller andet, så ligger der 400 stabilt. Det var en average på 316, så det er en væsentlig improvement. Meget. Altså,
Kan det betale sig at få Nvidia Reflex på? Ja, det kan det godt. Sammen lige køre settings ned en gang. Ja. Nvidia Reflex, det gør også sådan, at i forhold til latency og sådan noget der, så gør det også, at man har mindre af det. Så skal man altid spille med. Og det er i CS2, jeg mener også, der er i Warzone og sådan noget der. Det er i alle mulige spil. Den klarer du super. Ja. Det var heller ikke svært. Du har siddet og lavet settings før. Jeg vidste godt lidt, hvad jeg legede med her. Ja, det tænker jeg. Det tænker jeg. Det tænker jeg efterhånden, alle mennesker de lidt ved. Det vil sige, den klarer du udmærket. Lad os smutte på byggepladsen igen, og så køre din sidste udfordring, inden jeg har den sidste udfordring til dig. Skal vi hoppe afsted? Ja. Hvad er tredje udfordring? Jamen det kommer sgu an på, hvor bange du er. Ja, så nu har jeg kørt to let, ikke? Nu har jeg gået ret godt. Det andet, det kræver nogle nosser. Skal jeg bygge et skur for Bauhaus? Du skal skyde med semistolen. Efter en dåse. Så det, der skal ske nu, det er, at vi skal hjem og bevise, at et bedre grafikkort, det giver bedre frames. Og når man har bedre frames, så rammer man bedre. Så nu får du Deval-pistolen. Og så har du en dåse. Hvad svarer den her Deval-pistol til, hvis man lige sådan, skal lave et grafikkortreference? Er den 94'erne? Ja, det er det. Det er. Den kører bare derudad. Vandkølet, helt lortet. Ramte du? Jeg ramte sgu lige over dåsen. Altså, jeg ramte ikke dåsen. Skal du lige have tre skud også? Tætteste jeg ramte, det var lige her eller sådan noget. Du rammer. Bro, du rammer ikke noget. Oi, oi. Oi. Anden skud lige igennem dåsen. Hitmarker. Ved du hvad? Det synes jeg fandme, du tog godt. Du er ikke bange for den. 3-3. 3-3. Så har vi også lige den sidste udfordring til dig. Skal jeg op hjem til computeren igen? Ja, hop lige hjem igen. Men nu er det jo ligesom showdown, hvem der faktisk er bedst af os to til at game. Nu tager vi en helt klassisk 1v1 i CS. Og for lige at give os selv et benspænd, vi må ikke bruge lyd. Vi må heller ikke kloge skærm. Altså, hvis du kloger skærm, jeg hælder vand i din computer. Hvis du kloger skærm, jeg smider sømpestolen lige ind i skallen på dig. Lad os queue ind. Din computer, den er optimized nu. Vi kan også tage med deal for at gøre det svært. Hvis vi gør det med deal, gør det. Lad os køre. Jeg er klar. Syltet! Snakkes well! Helvede! Altså, jeg banker dig jo alt, hvad der hedder Deagle. Altså, det er jo, jeg kan lige så godt sige, du er færdig. 11. Snakkes well! Møgsvin. Nej! What? Nej! Nej! Nå, 2-2, Jax. Alt nu, så han er tilbage. Let's go, man. Face it level 10. Hvad vil du mig? Du har sikkert også spillet mere CS, end jeg har. Jeg spiller Warzone. Send til Svendstrup. Oh. Jeg er færdig. Jeg er færdig. Det tiller mig, hvorfor der ikke er only HS på. Helve! Ej! Sylte! Det er også fucking tilt, men det ikke har nogen lyd. Er det første 8? Første 8. Første 8. Fuck, det er faktisk. Ej! Okay, det er første gang, du tager føring. Tillykke med. Nej! Du skyder i maven! Jamen åbenbart. Du går ikke efter hovedet, mand! Det gør jeg da. Jeg det gør du da overhovedet ikke. Du er lort i hovedet. Jeg tilter! Altså, jeg hopper hen, hvor du hen. Det værste, så får du øje på mig et eller andet sted. Jeg fucking tilter! Clean shot! Jeg fucking tilter, mand! Fucking snotkassen, mand! Okay, tillykke med. GG. Du får den. Men det er også klart, du er på hjemmebane, det er jeg ikke. Men jeg synes alligevel, jeg gør ret godt. Hjemmebane? Bro, du er så tit. Du lever mere på min sofa end din egen seng. Jamen, det ved jeg godt. Hvis vi lige skal recap en gang, hvor godt det er gået med de tre challenges her. Ja. Som jeg har udsat dig for. Så 1-10 i forhold til at bygge computeren. Du skulle have lidt hjælp. Du kunne ikke få din finger ned i. Ej, altså til mit forsvar, så vil jeg sige, det er en computer til mange penge. Oh. Den vil jeg sige, 7 ud af 10. Ja. Du skulle have lidt hjælp. Det tager hjælp. 7 ud af 10. Jeg tager den. Først skulle du skære forskællingsbræt til at smække det op med sømpistolen. Det gik godt. Det synes jeg. Det var lige i øjet. Jeg vil faktisk gerne give dig 8 ud af 10. Du knækker alle metoderne. Grunden til, at du ikke får 10 ud af 10, det er lige, fordi du lige vender sømmen om i sømpestolen, og så der er lige lidt med noget skæring og noget. Næste ting, det var at lave settings.
Jeg vil jo sige, du skulle have mest muligt FPS. Du var ikke inde og opdatere grafikkortet. Det kunne være, at den havde brug for en opdatering. Du var ikke inde og tjekke rammene. Du havde mulighed for lige at... Altså, nu fik jeg at vide, at du er in-game. Sørg for alt spillet. Nå, jamen, alle skal spille jo. Jo, men du sagde in-game. Jamen, det er jo også FPS. Jeg kunne sagtens optimere hele computeren jo. Det er jo nemt nok. Så kan man jo gå ind, i Nvidia og faktisk trykke optimere PC. Jamen, du kan også ind i, BIOS'en og så lige tjekke, om rammene kører, som de skal. Eller andet. Du kan også så går ild i den. Det kan jeg slet ikke finde ud af. Så går ild i den. Det skal jeg ikke ud i. Nej, nej. Så jeg vil sige, den klarede du 6 ud af 10. Ja, det tager jeg. Det tager jeg sgu. Kritsnoren, der får du en 6 ud af den 10'er, fordi du har med til krit før, så du ved godt, at den skal være stram og sådan noget. Den, det er jo lidt for meget trampolinpark. Og du er lige ved at vinde over mig i gamet. Altså, jeg tror faktisk, jeg har den højeste HS-procent. De går jeg faktisk derfra med. Det er det, du tager med for i dag? Det højeste HS-procent, og det er altid haft i CS. Ja. Jeg tager også, sømpistol med som dagens eventyr. Ja, jamen det var sjovt. Så jeg synes faktisk, det er gået rigtig, rigtig godt. Ja. Jeg er sgu stolt over, men nu har jeg også renoveret lidt med dig, så jeg har også haft dig lidt under vingen, ikke? Ja, ja. Udover når jeg lige spænder dig fast til gulvet, ikke? men også din lille bonusrunde med at skyde med sømpistol. Det var ikke det gik godt. Du rammer på anden skud. Det synes jeg sgu. Der får du kun 10 ud af 10. Og med det sagt, så var det alt for den video her. Tusind tak, fordi I gad sig med, og tak til Bimse. For at give dig med i videoen. I skal godt vil se flere videoer med mig, Bimse. Så smid et like for videoen, og tusind tak til Nvidia og Asus for at sponsorere i dag. Det er en fornøjelse. Tak for computeren. Jeg skal sende den tilbage. Vil du have den? Ja, jeg tager med hjem. Så er det simpelthen at tage den hjem nu, inden Asus lige... Ved du hvad, jeg har faktisk ikke tid. Jeg hopper tilbage på byggepladsen nu. Vi ses. Fuck, det er dumt det der.